kører ikke så godt med læså. Hvad skal jeg have? Hvad skal jeg have? Så bare skal en stor milkshake. Ja, det skal jeg så. Skal du have det? Banan? Ja, banan. 2 store milkshake med banan. Ja, skal det væk for 2 hver banan? Ja, tak. Ja. Og så, ja, det var sådan set det. Jeg så lige nogle om bagved, der vil bestille, men... Hvad siger du? Skal du have andet? Nej tak, det var det. Ja, så bliver det 48 i første vindue. Jo. Længere henne. Længere! Det er fint. Hallo. Hvad vil vi gerne have for noget mad? 2 Whopper cheese. Meal. Ja. Og en mere af det, og så med bacon. Og en mere, både med ost og bacon. Ja. Ja. Og cola. Ser du 3? Ja tak. Ja, ellers andet? Nej tak. Ketchup eller mayonnaise nu? Nej tak. Så bliver det 195 i første vindue. Hold da op.